Velkommen til. Tusind tak, og glædelig jul. Tak. Ja, glædelig jul. Ja. Glædelig jul. Året, der gik med Junkyard Drive. Tak fordi vi kunne være her. Fandme et fantastisk år, vi har haft os. Hold da kæft, ja. Ja. Vi var på tur i Danmark. Oh yeah. Og hvilken tur? En tur, hvor vi... Ja, hvilken tur var det? Jamen, det var en dansk turné, men det var en tur, hvor vi prøvede at gøre lidt mere ud af at møde vores kære venner og fans. Så blandt andet, så holdt vi vores første sådan for real officielle fan-arrangement, præ-show. Og det var på det der Braunstein. Hedder det det? I Braunstein i Køge. Braunstein. Ja, lige præcis. Det var skide hyggeligt. Eddermame med et vellykket arrangement. Gode bajer. Det var den dyreste whisky, jeg nogensinde har købt. Hvad kostede det? Mange penge. Mange penge. Ja. Hvad var det for mange penge? Det var en Macallan Sienna. 12 år. Det kunne godt være, at du bare sagde, det var mange penge. Og det var i virkeligheden det første show på den tur der. Var det ikke Køge-showet i virkeligheden? Jo. Ja, det er sgu godt. Så skal vi ikke bare gøre det til en tradition af første show på Danmarks turnéerne. Det bliver altså med fan-event før det. Og dansk jeg er glad for, at du sagde det, og ikke i Køge. Og det er ligegyldigt, at vi spiller i Nordjylland, så holder vi lige et præ-event i Køge. Og det er ikke, fordi vi har noget imod Køge. Nej, Bevares. slet ikke. Vi vil bare hellere spille andre steder. Ja. Vær så god, og glædelig jul. Og hold kæft, hvor har vi mødt mange nye mennesker og fans. Og hvor er der rigtig mange af jer, som der har joinet os inde på den her lille søde fangruppe. Ja. Ja, Det ser vi i fandme både indland og udland. Skal yeah. lige love. Efter vi har været på tur med Lazies. Igen. Igen. Christoffer. Vi havde også et udsolgt show på den der tur. Horsens var udsolgt. Oh yeah. Vi havde Ja. Det er fordi, I kan så godt lide Jo, os. Beta var der også udsolgt. Det var ikke det show. tæller ikke. Det var ikke den tur. Jo. Var det det? Jo, det var samme Jeg tæller tur. bare ikke, det er København. Hvorfor tæller det ikke i København? Det gør det måske. Udsolgt. Kan du nu heller ikke lige købe Vi var fandme også tæt på at få udsolgt karosserifabrikken. Ja, i Altingør. I hvor? Altingør. Nej, Helsingør, ja. Helsingør. Prøv at det var bare en pissegod tur, og der blev solgt rigtig mange billetter. Ja. Mange flere, end der plejede. Og det er vi glade for. Fantastisk. Det er vi rigtig glade for. Tusind tak for jer. Tak for det. Og så kan vi gå videre. Og altså, alt det der med, at I er der, det er jo også derfor, vi ligesom har prøvet at sætte gang i Junkyard Rebels 2.0. Ja. Og blandt andet så holdt vi jo J-dag, J-day, Junk Day. Men det er ikke julebajerdag. Det er en anden J-dag. Det er den anden dag. Det er den gode J-dag. Junk Day. Ja. Og Det var jeres dag. det var det sgu. Jeg håber, I nød den. Det var i hvert fald sjov. Det var skide sjovt. Meget fedt at få 2 støjklager på 20 minutter. Var der stadig klar? Og det var sgu da ikke os. Det var sgu da de der motorcykler der. Nej, det var arrangøren. Vi spillede nye ting, og vi var vildt glade for at kunne få lov til at præsentere alt det, der foregår her i Havdrup, hvor vi øver, og lade jer komme lidt tættere på. Det var rigtig rart for en gang skyld at have lidt ekstra tid til at snakke med jer. Det er ikke, fordi vi gerne vil gøre det ude på landvejen. Det er bare sjældent, der er tid til det. Det var virkelig rart at kunne få lov til at bare hænge med jer og være sammen med jer. Ja, og nyde det fællesskab, der er online, og så tage det ud i den virkelige verden, og så blomster det bare endnu mere. Altså sådan. Ja, og se, hvordan folk er der for hinanden også. Er et enormt fed følelse at have været med til at bygge det community op også. Yeah. I er sgu så gode. Ja, Så I er simpelthen så dejlige. Og vi er glade for jer. Altså, I er så gode, at hele det her community, siden vi ligesom startede op, ligesom også bare får lov til at leve lidt af sig selv. Altså, fangruppen fik sendt blomster afsted til et af medlemmerne, og det er også bare sindssygt smukt at vide, at vi betyder, vores musik og det, vi laver, betyder noget for jer. Altså, så meget, at vores musik bliver taget med til begravelse og andre virkelig store højtideligheder. Og situationer, hvor vi føler, at vi virkelig kommer med ind og betyder noget for jer. Tusind tak for det. Ja. Det giver også mulighed for at lave en masse andre små spændende ting, blandt andet det der Braunstein
eventet, der var, men også små in-store-koncerter, hvor folk kommer ned forbi. Vi var i Fredericia Oh ja. og spillede i Lydbølgen. Lydbølgen, Los Seva. Audios Bolios. Ja, Audio Bolios, der ligger en genial video, hvor jeg oversætter vores promotion-video til spansk. Ja. Men Akustikers. det er også kun fordi, at der er folk, der engagerer sig så meget, Hvad var at det? komme til Hvad var den det slags for små ting også. Autobolios. Audios Bolios. Audios Bolios. Det er spansk for lydbølge. Det ved alle. Der taler spansk. Det er der ikke så mange af vores fans, der gør, men dem, der gør, ved, at det er 100% korrekt oversat. Det var også super sjovt. Sig lige til, hvis I gerne vil have noget mere af sådan noget. Fordi vi har en fest med det, men det skal også være for jeres skyld. Så hvis I gerne vil have, at vi kommer ned forbi den lokale pladebutik, instrumentforretning, et eller andet. Irma. Nede forbi den lokale. Punktum. Ja, så kommer vi. Vi kommer til den lokale, hvis den lokale vil have os. Christoffer vil gerne. Ja. Eller julemanden. Julemanden, ja. Hvad må du sige, Christoffer? Sankt Nikolajus. Ja. Altså, så blev det sommer, og så tog vi afsted på tur igen. Kraftedeme. Og det var med de der paphoveder af nogle australiere. Elsker dem. Elsker dem og hader dem. Ja. Le Cis. Le Zi. The Crazies. En tur, der var et logistisk helvede, og var fuldstændig fantastisk musikalsk, mand. For satan, hvor kunne man mærke, at vi har oppet os, og vi er blevet et bedre band. Jeg har prøvet det et par gange nu, og jeg er klar på at tage sådan et nyt publikum med storm hver eneste aften. Logistik var helt fint. Så mener du det? Jamen, jeg synes også, at logistikken var helt fint. var kørt der som smurt. Logistikken var der fuldstændig af helvede til, at vi startede med at skulle spille i England, for så at tage hjem, for så at køre ned til Tyskland, for så at køre hjem, for så at køre ud på tur, for at slutte turen i England. Det er fuldstændig horribel logistik. Men altså, daysheetsene var fantastiske. Altså, vores logistiske planer var fuldstændig perfekte. Og når jeg siger vores, så mener jeg det. Julemands. Altså julemandens, ikke? Julemandens planlægning. Kun fordi, at du havde kagen med. Jeg vil også bare sige, altså, hvis julemanden han kan finde ud af at besøge alle børn på en aften, så tror jeg vist også lige, han kan finde ud af at lave en folketur på et år. Nu er det jo lækkert. Nu er det ulækkert. Ja, med julemand. Hvad er det? Men det var skønt, og det var det bedste og det værste på en og samme tid. Ikke? Altså, det er jo, alt er bare så højnærgisk, og det betød også meget at få lov til at følge jeres støtte inden fra det online af. Skal vi fortælle om turen hjem? Hvad skete? Hvad der skete. Og hvorfor det er, vi laver sådan en pay what you want. Ja. Apropos logistisk helvede. Jamen, vil du fortælle? Nej. Det gider du ikke? Nej, jeg begynder at græde. Okay. Jamen, der sker det, at efter en lang tur, vi har været ude i 3 uger på det tidspunkt, vi slutter turen med et braget show i Manchester. Og så fra Manchester, der er der nok noget, der svarer til 25 timers køretur hjemmefra. Så vi kører hele vejen ned til der, hvor man tager færgen, til Dover. Og så sejler vi over til Calais. Så sover vi i Antwerpen, som er i Belgien. En fed by, hvor der ikke sker en skid, når man... Jeg fik væggelus i Frankrig. Ja, du fik alle mulige skadedyr med hjem. Men morgenen efter, vi er klar til at tage en sidste strækning til Danmark fra Antwerpen. Vi får lov til at køre på motorvejen i cirka en halv times tid, før der så kommer en lille politibil. Fed soundeffekt. Og gerne vil have os med ind på en resteplads. Hæson. Ja, sådan snakker de i Belgien. Og åbenbart så vil de gerne veje den der bil. De er vildt interesserede i at finde ud af, hvor meget sådan en vejer. Og åbenbart så vejer den en 500-600 kilo for meget. Hvordan kunne vi vide det? Det betyder 12. Fordi vi var der hjemmefra. Ja, det er rigtigt nok. Det var en dyr bøde. Ja. Det var en meget dyr bøde. Det koster 1200 euros, så kassen er top nu. Så dagens mål er 1200 euros. Så jo mere I støtter, jo mere støtter I faktisk det belgiske politi. Fordi det er der pengene, de ender alligevel. Kan man sige. Ja, fordi så fik vi jo afklaret det. Vi fik lov til at køre videre med den besked, at hvis vi stopper jer igen, så er det en ny bøde. Så det håbede vi ikke skete, og det gjorde det heldigvis ikke. Ikke af belgierne. Ikke af belgierne, nej. Men så sker der det, at vi kommer til Tyskland, kører på Autobahn, som vi elsker det. Der føler vi os hjemme, det kan vi lide. Men der er åbenbart nogen, der gerne vil sabotere os. Der bliver bare lavet lydeffekter. Ja. Kan I regne ned?
Der sker det, der skal ske på en tur. Hvad skete der? Vi punkterer. Det er som om, at der skal ske alt muligt, mens jeg fortæller den her meget spændende Det er nu historie. historien. Vi er bare lydeffekter, for fanden. Okay. Når vi punkterede endnu en gang, gjorde vi også på vores første tur med Lazies. Der var det på den første dag. Den her gang, der skete det på den sidste dag. Ja, det var fedt. Og der er en sød voksen mand, der henter os på hvad hedder sådan en bil? Fireblad. Et Fireblad. Ja, lige præcis. Og kører os ud til et værksted for skiftet hjul. Vi bruger nok en 4-5 timer på det. Og tænker, nu skal vi bare hjem. Kører vi videre afsted. Så går der et par timer. Det går som smurt. Lige indtil, at der så kommer en bil foran os, der har et skilt, der blinker, hvor der står folk. Follow me. Video. Police. Og så ville de gerne lige tjekke, om vi havde noget julesne med. Glædelig jul! Ja, De smed en hund ind i bagagerummet. det er præcis, at vi tænkte, okay, får man bare en hund gratis i Tyskland, når man har været på tur? Det gjorde man ikke. Men den fandt ikke... Thank you, come again. Sneen kom ikke længere end fra. Det gjorde den nemlig ikke. Så de fandt heldigvis ikke noget. Og så fik vi lov til Siger du køre. heldigvis ikke fandt noget, som om, at der var noget, vi havde gemt. Jeg siger Var det bare, at de heldigvis ikke fandt noget. Heldigvis, så var der ikke noget. Ja. Jeg fandt ikke min Ferrero Rocher. Det er det. Der lugtede for meget sved inde i den. Det var også en dårlig fuld. Og heldigvis så blev vi ikke stoppet ved grænsen til Danmark, fordi der var landskamp. Så tollerne der, De har bare siddet med klap. de sad og så fodbold. Okay, Det var skide godt. Grænsepolitiet der. Så fik vi lov til at køre lige igen. Men det var en skøn tur. På nær hjemturen. Hvilket også var fedt. Nu sidder vi i juletøj og snakker om den, som om det var skide sjovt. Det var en virkelig dårlig mave, når jeg tænkte på det. Ja, jeg havde virkelig også meget ondt i maven på meget af den tur. Ja. Og så vi ringede til vores manager og var helt grudt. Hvad skal vi gøre? Kan vi få det sendt? Kan du sende en mand eller et eller andet? Kan du gøre noget for os? Kan du bestille nogle flybilletter? Det kunne han ikke. Det kunne han ikke. Nej. Det kunne han ikke. Han sagde, I må selv over den her situation, den har I selv bragt jer i. Sådan er det. Uanset hvad, så bliver det pisse dyrt at komme hjem. Men det var fandme en fed tur. Det var fedt at spille en masse nye steder, men jeg synes, det var altså dobbelt så fedt at genbesøge nogle steder, og faktisk se, at der er nogle folk, som der gider komme igen. Men det er også en af de ting, jeg synes er rigtig, rigtig sjovt ved at være på tur i det store udland, er, at nu begynder man lige pludselig at kende stederne. Og folkene, der kommer de steder, som også er nogle af jer, der sidder derude, håber jeg. Og de har vores Hvor kører vi t-shirts hen? på. Ja, Folk har Folk- t-shirts på. folk har Eller vores vores. t-shirts på. I England render folk rundt i vores merchandise. Ja. Crazy. Satan. Satan, den er crazy. Det er fedt at se den form for... Det er fedt at se den form for support, Ja, det er sgu. også i udlandet, lige Det- pludselig. Det er fucking nice. Hvad synes du, der er det fedeste spillested, som vi har spillet på? På den tur der. The backstage i München, Oh. synes jeg er det fedeste. Containerbyen med fuldstændig overgroet og... Jeg synes også, Det er Hamburg kunne et eller andet. Det var ikke dem. Knust. Knus. Ja. Det var også meget sejt. Jeg vil også gerne lige nominere Vodramopice Åh! i Tyrkiet. Det var... Det var fucking sindssygt, mand. Det var en lade. Ja. En glorificeret lade. Ja, så var folk sindssygt søde og virkelig, virkelig glade. Det var de. Det var det hele værd. Så var det dejligt varmt. Det er rigtigt. Det der pæanlæg var jo fuldstændig... Det var så smadret. Ja. Det lød vildt godt. Det der jeg bilstøvanlæg, som der var nogen, der havde pillet ud. Det var ikke- Nej, du? det var der, jeg røg på scenen og spillede guitar lige pludselig. Nå, ja, ja, det det er er rigtigt, du. Ja. I Tjekkiet. Jeg tror, vi har en video eller noget. Og jeg crowdsurfede i Manchester. Hallo? I hvert fald halvandet sekund. Gjorde du det? Fordi jeg er en stor dreng. Ja. Det er du sådan en stor dreng. Du også. Du er så dygtig. Det er så godt. Ja, så det skal vi fandme gøre igen. Snart. Jeg vil gerne på tur igen. Kan vi ikke lave en juletur? Kan det lade sig gøre? Jo, det har vi sagt. Op i kanen. Folk har masser af tid i julen. Bare kagen afsted. Det er så ikke gør nogen vi. penge. I morgen. Sure. Lille Vega. Ja. Håber vi ses. Pay what you want. Altså, jeg skulle lige til at sige, hvis Parkway Drive aflyser, og deres supportbands bare bliver lynbooket til Lillevægge, så kan vi kraftede med os. Ja. Ja. Sagtens. De afløser den hårde tone og spiller lige væk. Fandme god idé.
Ja, og Vi vi har aflyser kun, vundet fordi vi ikke prisen. må blive Tusind med. tak. Som vi jo faktisk har vundet, jo. Det er sgu da fedt, vi har vundet publikumsprisen, hva'? Tak for at give os det. Virkelig. Altså, det betyder så meget for os. Har vi det? Nej, det ved jeg ikke. Det ved vi ikke nu. Du Vi er optager nødt til det at lang sige tid det. tidligere, men jeg håber det, fandme. Det får Vi man kan, da lige, vide. vi kan lige lave sådan 2 takes. Ja. Ja, Ja! sådan. Tusind tak skal I have! Kæft, hvor er I fantastisk. Og så den næste. Det var også det var et hårdt felt, vi var op imod. De andre har også spillet rigtig godt i år, kan man godt se. Især Asus og Billy, de har været meget aggressive, har det været. Det har det Det godt nok. er Kom godt ud på fløjene også. velfortjent Hvorfor har det stemte de været. ikke på os? Og nu er vi så hjemme. Nu er vi hjemme på Og tur. nu sidder vi her, og det er december. Vi har lige spillet Holbæk. Det er Ja. november. På rotationen. Ja. Og resten af året går med at skrive det nye fede Junkyard Drive album. Oh yeah. Og vi er godt i gang. Det bliver fandme godt. Det lyder dejligt. I har hørt noget af det. Ja, hvis man var Har til de Junk Day, så har man hørt lidt. Så har man lige fået en lille snas eller to. Ja. Snas. En lille snas. En snas. Og det betyder, at vi skal rydde op i gemmerne. Så fra alle os Til alle jer. til alle jer, så har vi julegaver med. Hvad er det? Vi har... Det er sgu da dig, der er julemand, for fanden i helvede. Hvorfor fanden? Vi har en uudgivet sang fra sidste blad. Hvorfor? Jeg har givet dig sådan en. Nej, Så jeg er til dig. Makita? Ja, en Makita. Nå, hold da kæft. Magita. Slagger. Shit, mand. Slaggitar. Det er en slaggitar. Så kan du eddermame skifte strenge, kan du. Halvanden tryk, Så skal der fandme laves koldskål. Nu var Kravle næsten lige i gang med sin noget. Nå ja, noget med... Vi har en sang med til jer. Vi har simpelthen Vi har sagt. simpelthen en sang med til jer. Den er gammel. Den er gammel. Der var ikke plads til den på masteren, fordi vi spiller for højt på LP'en. Så derfor kom den ikke med. Det gør den ikke dårligere. Tværtimod. Og ellers ville vi ikke have lige så fed en julegave at give jer nu. Så no further ado. Hvad er det, man siger? Without further ado. Without further Due to the furrow. due to the... Det kan du ikke sige, når du skal sige det 4 gange. With some more adieus. Ja. Her kommer What's in it for me. Without fewer juice. Without too many juices. Give me reasons, spin me tales. All I hear, you wanna reap what you won't sow. You better watch your mouth. What you're spitting out, you should be careful what you ask for. You should be careful what you ask for. What's in it for me? What's in it for me? What's in it for me?
så kan du sætte den på igen. Igen? Og så snakker vi. Så ved jeg ikke. Men Lige hente noget at drikke, Ja, inden at vi selvfølgelig. kommenterer for skidtet. Gå ud og drikke. skal vi have bajer? Sjus, jeg vil gerne have en bajer. Juleshow. Det er også lidt sjovt. Det lyder sgu meget lækkert. Faktisk. Ja, vi kører mest and i min familie. Nogle gange har der også været en lille flæskesteg ved siden af. Der er også nogen, der spiser medister. Jamen, det er jo mere sådan en frokostting. Ja. Det er Ja. mere sådan en frokostting. Jeg er totalt på en almindelig grøn en, hvis der er en det. Ja, ellers tak. Tak skal du have, Susan. Ja, julefrokostting, der er det meget medister. Medister og dillerne Og æbleflæsk. Nej, det kan jeg godt nok ikke. Ej, kan du ikke tage det? Jeg elsker det. Det kan jeg godt nok. Så lige lidt salt og sødt. Salt og sødt og lidt knas. Ja, og lidt knas og lidt læk og lidt sager. Noget af det bedste, det er hjertet fra en. Nå, skal du lide det? mikrofonen, hvis vi skal høre det. Det er så... Hvad sagde du, Sjus? Hjertet fra Anne. Hjertet? Ja. Anne hjerte. Og så plejer vi gerne at have 2 ender hjemme hos os, så det er 2. Dobbelthjerte. Slås I så om det, eller? Der er ikke noget at slås om. Du har vundet. Du har sgu da 2 brødre, I laver da ikke andet end at slås. Ja, men den ene spiser ikke indvold, og den anden han er ligeglad. Nu sker der det, nu kommer der et lille kommentarspor, hvor vi snakker om den sang, I lige har hørt. Nu sker der det, nu kommer der et lille kommentarspor, hvor vi snakker om den sang, vi lige har hørt. Et lille kommentarspor, hvor vi snakker henover. Vi har indbygget ekko i det her lille studie. Hvor der kommer et kommentarspor i. Vi har indbygget ekko i det her lille studie. Og hvis I har nogle kommentarer, så kan I bare skrive dem Og hvis I i... har kommentarer, så Kommentarfeltet. skrive dem I i har kommentarer. kommentarfeltet. Ja. Og den kommer her. Fordi så kommer vi også til at være i Fordi så kommentarfeltet. kommer vi også til at være Samtidig med. kommentarfeltet. Samtidig Altså ikke på video, men Altså i ikke på feltet. Altså ikke på video. Som jeg sagde før, da vi hørte den der. Det går op for mig, hvor meget sådan 70'er-rocket Rival Sons Zeppelin-agtigt, der er med den her sang. Det var Var det, det, men Det var tror det ikke jeg også lidt, man kan jo sige, den vej, man gik med det? Det svinger. Det var også lidt den vej, vi gik med den sang. Ja. Hvorfor sagen? Altså, det var et over... Hvad fanden sker med den? Det var et, hvad kan jeg sige, et velovervejet valg om, at nu gør vi den der. Ja. Ret bladen, ikke? Var meget bladen, der kiggede tilbage. På mange måder, ikke? Jeg synes, den der og Black Wolf og Blood Red Sky har lidt sådan den samme vibe af at kigge tilbage til noget støde 70'er-agtigt noget. Det er fedt. Men det er jo en sang om at være fanget i et forhold, hvor det kun er den ene, der giver. Ja. Og den anden, der får. Altså, sådan, du ved, hvad fanden er der i det her for mig, ikke? Altså, sådan, kom nu, mine kamp. Elsk nu til. Elsk nu til. Lige præcis. Ja. Love me a little. Love me a little. Vi fik faktisk Bob Fritson og som dansk session. Han er ikke dansk, men han er bosættet. Han er britisk. Til at indspille noget over på. Det endte så bare ikke med at komme med på den sidste master. Men det var totalt feature at få lov til at få noget af det på. Også bare for virkelig at træde hårdere på den der 70'er-vej. Ja. Vi havde prøvet at få fat i Mambo-Kurt, men han kunne ikke den dag. Desværre. Hvem havde vi prøvet på bakken? Mambo-Kurt. Mambo-Kurt. Nå! Er det ham, der har lavet nummer 45, eller hvad det er? Guitarlyd. Guitarlyd. Og nu kommer den. Sheet! I want 2 sheet on the bed. Den er Christian glad for. Ja. Der er guitarlyd er sådan fed. Altså ikke sådan sej fed, men sådan en fed, fylder noget. Tyk, du. Ja. Ordentligt sådan fosset. Octafos. Ja. Ja. Og nok den... altså, soloen minder jo faktisk ret meget om en anden skidesur kærlighedssang, som var med på Black Coffee. Hvad er det? Ride the Lightning. Natural High? Nej. Hvad er det? Nej, er den måske på Electric Love? Hvad er den der D-bold? Rammer? Au. Make up your mind. Make up your mind, ja. Det er meget det, ikke? Jo. Altså, der bliver spillet lidt mere hvor var jeg pedal. god end, der, strøm. mand. Ja, det var det sgu. Der er Jeg jeg har også også brugt en halv dag af indspilningstiden til at finde den helt rigtige lyd. Det var også rigtigt. Ja, og det var den rigtige lyd. Og godt, den kom med på bladen. Og så kom så Det er godt, at I kan få den nu.
Skål for helvede. Det er en pissefed sang. Det er det. Det kan være, vi skal spille den live. Ja, skriv lige, hvis I gerne vil høre den live. Ja. Så kan det være, at vi tager det op til overvejelse. Skriv, hvis I synes, det er noget værd lort. Under. Ja, det er så vigtigt, man skal altid skrive kommentarerne under. Ja. Af en eller anden årsag. Nej, det kan man ikke. Nej, Det går ikke. Så skal der være et post ovenover, som du så skal scrolle op til og sådan noget. Det går ikke. Det er Og mærkeligt. altså sangen, den bliver tilgængelig efter den her video på... Den bliver udgivet i alle danske Matas-butikker om mandag 8 dage. Så ring til det lokale Matas og få en 7-tommers vinyl. Den er tilgængelig på Bandcamp. Og en god hudcreme. Der udgiver vi den på sådan et Pay What You Want format. Så der er I meget velkomne til at hente den, hvis I skulle have lyst til at lytte til den igen. 100%. Og det betyder altså også, at det er altså uden om Spotify og alle de andre Og gængse pladeselskaber. og pladeselskaber og sådan noget, og streamingtjenester og sådan noget. I kan gå ind, hente den, betale en lille skilling for det, hvis I har lyst til det, og så er det jeres. Og der er ikke noget med, at den bliver udgivet på playlister og pis og papir og sådan noget. Fandme nej. Ja, Fandme nej. Det er sgu jeres, du. først og fremmest, ja. Det ser også lidt cover. Ja, giv mig en opgave mere. Men det gør der Jamen, nok. det tror jeg bliver det her. Ja. Altså, det her, det er da det sejeste albumcover, vi kunne lave. Kan du klippe ting ind i videoen, når du klipper sådan, altså billeder? Jeg klipper sygt mange ting. Okay, så man gør sådan her, så kommer coverbilledet. Så kan du se det? Det er lige der. Christoffer, hvordan ser coverbilledet egentlig ud? Det ser Wow. tilbage til os. Øj, der var vi sgu. Hallo. Det var sgu et fedt Det var fandme et coverbillede. fedt coverbillede. Ja, det skal. Og coverbilledet. Jeg kan ikke se noget! Og tilbage igen. Ej, du er væk igen. Mand, der tryller. Det er sgu julemanden, der Det tryller. er juletrulle. Vi vil vil ikke farver, stille du mere har af jeres tid. Tusindvis af tak til jer alle sammen for at følge med her i dag. Og vi elsker jer. Og uden jer, ingen os. Jo, Christian. Den er god nok. Ja. Hvis ikke de var der, hvis ikke I var derude til at støtte os, så ville vi ikke kunne producere alt det, vi kan. Så tusind tak for jer. Det er true. Og glædelig jul. Og glædelig jul, børn lille. Og godt nytår. Glædelig jul, børnelille. Og godt glædelig nytår. jul. Og glædelig jul. Ja. Ja. Og hvis I har nogle spørgsmål eller en lille Og hvis I kommentar, har nogle eller spørgsmål noget, eller en lille kommentar eller noget, Kom I ikke herover i det her kamera? så skriv det ned. så skriv. Og så sidder vi andre Så sidder vi online. sidder vi andre Besvar den, hvis I har online. lyst til det. Og hvis far Snakker siger til lyst til. Hej. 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 It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five. La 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 la. But the prettiest sight Good night. to see Eller Merry Christmas. Happy is the New holly Christmas. that will be on your own Det er første gang julemanden har siddet på Julemanden, skødet der er af aldrig mig. nogen, der spurgte julemanden, om han må sidde på nogle sko. Kom, Kommer du julemand. ikke sætter dig på nogle sko, julemanden? Du har lige drukket 1,5 liter Jægermeister. Julemanden er fandme lidt en støjer. Jeg synes, du har lagt dig lidt ud af julemanden. Hænger med jobbet. Ja, det er sgu hårdt for til julemanden. Prøv at se sådan. Okay, det er godt. Vi synger flere julesange. Godt. Held og lykke med at få noget ud af det. Jesus.